Tid til endnu et eventyr, denne gang i Sverige. Jeg rejser med Sofie, Karen og min søster. Men først lidt hotelhygge, så renseri deluxe. Lidt afslapning på hotellet. Og så har vi stævnets ansvarlige Seppe, som forklarer lidt om stævnet. Til min første start her i Söderköping fandt jeg en god rytme og fik kastet 1286. Til min nummer 2 squat prøvede jeg en ny strategi. Det gik meget godt. Yeah. Så bliver der tid til lidt afslapning og hygge igen. Så hygger vi. Søndag morgen startede vi dagen ud med ingefærshots. Eftersom at jeg i kvalifikationen blev nummer 2, skippede jeg step 1 og 2 og med mit carry. Så kom jeg videre til step 4. Men desværre sluttede rejsen for mig der. Det blev til en 4. plads. Tak for denne gang, og vi ses i næste uge.